Jeg hedder Kim Kær Knudsen, jeg er 31 år, jeg er svineproducent. Jeg driver et landbrug med min familie, hvor vi producerer 100.000 slagsvin fra ca. 2700 søer, fordelt på 8 ejendomme. Det, der sådan kendetegner vores virksomhed, det er, at vi stiller store krav til, at vi holder en høj effektivitet. For hvis ikke vi har en høj effektivitet, så kan vi heller ikke holde en økonomi i virksomheden, der gør, at vi kan udvikle os. Vi prøver at minimere vores input, men stadigvæk ikke gå på kompromis med den kvalitet, vi laver. For eksempel kører alle traktoren autostyring, så vi får maksimal udnyttelse af kapaciteten på traktorerne. Vi dyrker markerne pløjefri. Vi høster simpelthen mere. I den stald her prøver vi nye tiltag af med at lave en stald, hvor vi kan rense luften, så vi minimerer vores påvirkning på omgivelserne, men også giver grisene bedre betingelser. Her er der for eksempel gulvvarme. Det vil man normalt ikke lave i en slagtningsstald. Der er en masse frisk luft, der er en masse naturligt lys. Herinde har vi en computer til at hjælpe os med at fodre grisene rigtigt. Den justerer selv fodret i krybberne, så vi ikke fodrer grisen for meget eller for let. Fodret er især vådfoder. Og ved slagsvinene her har vi så prøvet BioPlus YCA, og har set markante forbedringer i forhold til især grisenes sundhed. Det interessante er jo at begynde at arbejde med gode og dårlige bakterier, hvor vi førhen har set bakterier som noget negativt, og nu skal ligesom se bakterier som noget, der kan være med til at forbedre vores resultater. Vi er gået fra 3% døde grise til 1,5%. Vi lå førhen lige knap 1000 gram daglig tilvækst. Nu ligger vi på over 1000 gram daglig tilvækst. Og med de resultater, vi har set i slagsvinene, der prøver vi også at se, om vi kan genfinde de samme effekter ved både smågrise og ved søer. Og det er vi ved at teste nu. I forhold til, hvordan jeg ser, at vi bevæger os fremadrettet, så er jeg da sikker på, at en af de ting, hvor vi skal forbedre os endnu mere i produktionen, det er da på grisenes sundhed og bruger i forvejen ikke ret meget antibiotika i forhold til resten af Danmark. Og når vi sammenligner Danmark med resten af verden, bruger vi utrolig få mængder af antibiotika. Så vi skal finde nye produkter, måske bakterier, der kan hjælpe os med at øge sundheden med grisen endnu mere, så vi i fremtiden bliver helt fri for at bruge antibiotika. Noget af det, vi vil prøve af, det er at se, om vi kan gøre fodret billigere. De bakterier, som BioPlus giver grisen i mave- og tarmsystemet, gør, at foderomsætningen, næringsstoftilgængeligheden bliver bedre. Lige nu er der god sammenhæng mellem foderets pris og afregningen på grisen. Men vi ved jo alle sammen, at på et eller andet tidspunkt, så kommer det under pres igen. Og hvis vi så kan poppe mindre protein i foderet, så giver det jo interessante perspektiver.